Det, der kommer til at ske, det er, at den 20. maj, når vi åbner for den nye udstilling, så vil man have en helt ny oplevelse. Selve fængslet, det vil være det samme, det autentiske, man kommer ind i, den fornemmelse, det er at komme ind i et rigtigt fængsel. Men vi vil have udvidet på rigtig mange områder. Der vil komme flere temaudstillinger, hvor man inde i cellerne vil kunne komme mere i dybden, for mere at vide om betjentenes hverdag, hvordan det var at sidde her for fangerne, hvordan det var i forhold til helbred, den slags ting, og vi vil få mange flere af vores genstande frem. Og derudover så får vi de her aktivitetsceller, hvor man kan komme ind, prøve ting, mærke ting, finde ting, der er skjulte, lære ting, høre historier. Og allervigtigst, så kommer der identitetsruter, hvor du følger en autentisk person, en der har arbejdet her, en der har siddet her som fange, hører hans eller hendes fortælling, hvordan er det egentlig. Det er det, der kommer til at ske. Det, der er formålet med udstillingen, det er, at lige nu har vi de unikke rammer. Og det, der skal ske, det er, at vi putter utrolig meget innovation ind, vi putter teknik ind, og det, der er meningen, det er, at man skal have mulighed for at kunne leve sig ind i, hvordan har det været at sidde i det her fængsel. Og det gør vi med de ægte fortællinger, de ægte genstande og de ægte historier. Et eksempel på interaktivitet er, at du går ind i en celle, den er tom, der sker ingenting. Så sætter du dig ned ved cellebordet, læner dine arme ind over bordet, og så går der noget i gang. Og det, der går i gang, det er, at der er en fange, som fortæller dig om, hvor mange gange han har siddet her, og hvad han tænker, når han sidder her, og hvad han får tiden til at gå med. Og det er en oplevelse kun for dig.